Jeg kan ikke klare om, at du hænger kendt. Jeg kan ikke klare om, at så! Nej, du kendt! Du kendt den en maus, så! Nej. Der måske der en rundt her rundt bag det jeg har min voldsøgstrål op. Den søger dig. Den har min voldsøgst. Ja, den har min gode. Og brillesen. Au! Hvad er nummer?